Velkommen til mig og Em. Hvem kommer til tiden? Yay! Det plejer ikke at ske, men det er sket. I dag er jeg kommet Til tiden. Vi aftalte i går 08:33. Og hvornår kommer Emma? 08:33. Så nu vil vi cykle op til Bentas Cafeteria, hvor vi vil køre til Viborg. Fordi vi skal spille mod Viborg. Nu er vi ankommet til Bentas Cafeteria, så vi kan se. Det hedder så ikke Bentas Cafeteria. Kraftkebab. Her er vores venner. Og det er vores træner. Mathilde. Mille. Kan du navne mig, ja? Alberte. Nu er vi ankommet. Jeg kommer med en skade, så kommer Madden ind. Så er vi fandme klar til håndboldkamp. Vi er klar. Og 28 dage har man faktisk fødselsdag. Har du? Ja, du har. Så Vi har gjort os klar nu. Skal lige have et fedt check. kom vi går ud på gangen, gør det. Okay, det er vores fedt check. Jeg har mig op i 4. Så ja, det er vores fedt Nej, check. vent lidt. Vi skal lige... Jeg er nummer 9. Jeg er nummer 4, fordi her er det, hvad der er sket med vores harpiks. Så Nu har vi lige haft pep talk. og vi skal til at spille. Nej, vi skal ikke. Vi skal varme op. Ej, hvor er det fedt. Okay, jeg tror bare, jeg tager den herfra. Min bold er med røvflade. Det her det er ikke godt. Så nu skal vi finde et sted på. Okay, så nu varmer vi simpelthen op i mørke, fordi at vi venter på den halv, vi skal spille i. Hey guys! Og jeg har det allerede hårdt. Har du det også hårdt? Okay, her krammer på, at vi vinder den her kamp. Det er fandme hårdt der også. Men nu 3, 2, 1, så er vi væk. Sådan her strækker man ud i baglårene. Først så tager du den frem, og så træder du tilbage. Og det er mega ondt. Vent lidt. Hvis nu for eksempel, at man flytter sig til yoga. Se, så godt, kom vi lave lige yoga. Og ned over jorden. Og fødder det. Og så hvis man er super sej, så laver man koldbøtte. Og så ned, og så laver man rabbit. Og så laver man orm. Som jeg ikke kan finde ud af. Hvad mener du? Vi starter med vores bold. Hey, er vi her? Er vi her? Kom nu. Jeg kæmper for! Sejr! Ja, ja. Det er vigtigt her. Jeg er afsted! Ja, rød. Der er rød til at stå på den her. Ja, Så har Maja lige været inde og spille. Den scorer ikke i dag. Ja! Gør det, Emma! Fik du det? Elisabeth i midten. Godt, Emma. Så kom Emma ud. På venstre bak. Maja herover. Hej, vloggen. Så jeg har lige scoret 3. Så kan vi klar igen. Ja, sted! Godt. Ja, Emma! Ja, da! Ej, hvor er det godt spillet! Yeah.